Hej så sammen, det er Hamon her. I dag vil jeg gerne lige vise, hvordan man får Mew, uden at bruge GameShark-kode eller noget som helst. Og jeg gør det her mest på grund af, at da jeg skulle til eksamen, og jeg var færdig med det, så tænkte jeg bare lige, hvorfor ikke lige rydde op på mit værelse eller sådan noget der. Så fandt jeg faktisk lige den her Pokémon-spil her, den der Pikachu-spil-version, fra de gamle dage. Jeg kan huske den gang, hvor i 97, hvor alle sammen bare kunne lide Pokémon, og så skulle man bare have et eller andet spil, og så spille med andre. Men den tid er over nu. Men jeg vil bare lige, for nostalgiens skyld, lige vise jer, hvordan man får Mew. Så her kommer vi i gang. Okay, for det første så skal man have en Abra. Den her Pokémon her. Og så skal man, og for at kunne fange Abra, så skal man kunne have en, så skal man have en Pokémon, som kan en eller anden form for paralysering, eller et eller andet, som gør, at den ikke kan bruge teleport. For det er nemlig den, vi skal bruge. Og Abra har, og den eneste angreb, Abra har, når man skal fange den, det er teleport. Så allerede i første omgang, så vil den, flygte fra kampen. Jeg har valgt at bruge Butterfree, fordi at den har Sleep Powder. Og det får den ved level 15. Der. Sleep Powder. Og den skal man bare bruge. Og hvis man skal fange Abra, så skal man hen til et bestemt sted, som er på vej nu. Lige hernede ved græsområderne, så skal man bare lige gå rundt, og så finder man Abra. Nu kan jeg lige vise dig, hvordan den fungerer. Hernede, der er der en træner, og når man lige skal møde træneren, så skal man lige trykke start med det samme. Og det var en god idé, hvis man gemte det nu, så at hvis nu man missede og det ikke virkede, så skal man hurtigt skynde sig, at så kan man bare hurtigt slukke tænden igen. Men nu skal vi i gang. Ja, nu tror man, at nu tror nemlig den træner, at man har kæmpet mod den. Og det så er faktisk, at man ikke kan trykke start nu. Nu kommer der ikke nogen menu op, uanset hvad man gør. Det er jo det første ting, man skal gøre. Det næste er så at gå hen til en anden træner og så kæmpe mod ham. Og så vinde over ham. Det er netop den her træner, man skal kæmpe imod. Men det, I skal gøre, det er ikke at gå direkte imod ham. Fordi at han skal flytte sig, ellers så fungerer koden ikke. Det er noget, man siger, jeg ved ikke lige hvorfor. Og spørg mig heller ikke, hvordan de har fundet den her kode. Altså, jeg ved ikke hvordan. Men den fungerer i hvert fald. Men I kan bare lade ham gå over til jer. Det er det, I skal gøre. Når man så har vundet mod ham, så bruger man igen teleport. Og så kører man, eller går, hedder det. Nu skal I lægge mærke til, at den lige pludselig popper op med starten her. Og jeg trykker ikke på den overhovedet nu. Nu trykker jeg ikke på start. Det kan I se. Se, den gjorde ikke noget. Den popper selv op, og når man går ud af den, så kan I se, hvad der sker. Hvad siger man så? Det er sgu da Mew? What?
Nu tænker jeg sikkert, at det er en eller anden form for snyd eller sådan noget. Men det er det ikke. Jeg bruger ikke nogen koder eller gameshark eller også ting. Nu prøver jeg lige også at lige fange Mew. Og spillet går ikke i stykker af det. Jeg har selv prøvet at kæmpe mod dem. Med Mew også. Og der sker der ikke noget. Skal jeg lige fange den. Mew. 151. Nej, det er ikke. Så har jeg fanget Mew. Men igen, så er problemet, at man ikke kan overføre den til sin nyere spil. Det skal man bide mærker i. Men alligevel, det er sejt nok at have Mew. Det jeg vil gerne vise jer nu, det er, at jeg vil gerne prøve at kæmpe med den. Så I kan se, at der ikke sker noget. Og som I kan se, så fungerer det helt perfekt. Der er ikke en eller anden form for snydekode eller gameshark eller noget som helst, som I kan se. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget som helst. Woohoo! Nå, men vi ses så. Peace!